Først og fremmest fordi han er en fantastisk, talentfuld selvfølgelig, men også charmerende, naturlig repræsentant for hestesporten, og på den måde giver hun noget til alle os, der elsker heste og hestesport. Jamen, det startede med, at en veninde fra skolen, hun spurgte, om ikke jeg ville med ud og klappe på en hest. Og det gad jeg egentlig ikke. Det synes jeg ikke var blevet særlig spændende. Men på en eller anden måde, så fik hun lukket mig til at tage med på den her rideskole. Og så gik der jo lige nøjagtigt 5 minutter, så var jeg fuldstændig bitter af en gal hest, og syntes, at det var bare sindssygt sjovt. Jeg husker egentlig ikke som om, at det sådan var ridningen, der var spændende dengang. Det var mere samværet med hestene. Det her med at strile dem og jamen sådan være i nærheden af hestene, det var det, jeg fandt interessant. Det var ikke det her med sporten i virkeligheden. Så gik der et par år, så startede jeg på en lidt større rideskole, og så lige pludselig så tog det bare om sig. Forret, hovedret, dessert. For mig havde det været vigtigt at prøve sådan at lave et eksempel på, at bare fordi man ikke har 1 milliard på bankkontoen, eller er mega rig, eller har en familie, som har rigtig meget viden inden for det, så kan man altså stable et team op omkring sig, som rent faktisk kan hjælpe en til at udleve nogle drømme. Så holder smiler til dig. Jeg ser, I gallershowet lige om lidt. Kan jeg se, at vi er klar? Jeg tror også bare, at min far har altid været god til sådan at sige, jamen, hvad kunne du godt tænke dig? Jeg husker, da jeg står ved køkkenbordet derhjemme, da jeg måske er, jeg ved ikke, 11 år gammel, og så spørger han mig, jamen, hvad er det egentlig, du gerne vil? Og så bliver jeg sådan helt pinlig, jeg husker, sådan stod helt sådan, du ved, sådan nærmest kradset min neglebånd, sådan, jamen, jeg kunne godt tænke mig at ride sådan et EM en dag. Det var sådan min største drøm, og jeg er bare helt pinlig ved at sige det. Kan jeg sådan huske, sådan, virkelig sådan, gud, sagde jeg lige det. Det var også lidt pinligt. Men så var han sådan, nå, jamen, altså, så synes jeg da, vi skal prøve at finde ud af, hvordan vi gør det. Så jeg tror altid, at den tilgang, mine forældre har haft, har også altid været meget åben og sagt, jamen, så må vi jo prøve. Om det lykkes, det er der ikke nogen, der ved. Men vi vil gerne hjælpe dig med at prøve at finde ud af, hvordan vi kan prøve at komme derhen. Og det er også den tilgang, jeg har til alt nu. Sådan, jamen, så kan det godt være, at det ikke lykkes, men altså, det lykkes jo for nogen. Der er jo nogen, der har succes med at gøre det. Så hvorfor skulle det ikke være mig? Hvis man kobler sig op med de rigtige mennesker og tør at spørge og tør at sige, hey, herover, jeg har et problem, og en er gider at give mig en hånd, så er næsten altid nogen, der gerne vil. Men hvis man står med det selv og sådan, ah, det er også pinligt at sige, at jeg godt kunne tænke mig at komme til OL, eller der er også noget, jeg ikke kan finde ud af. Selvfølgelig er det. Der skulle noget, alle ikke kan finde ud af. Jeg har også set kaste de mere end de fleste mennesker i mit liv. Så det er klart, der ligger mange timer sammen med ham. Ikke? Men det gør jo også, at jeg aldrig kunne skille mig af med ham.
Altså virkelig, det, han er mit kæreste eje, og jeg vil aldrig se ham forlade den her bondegård. Rejsen med Cassidy har jo ligesom været en rejse for mig. Vi har jo sådan taget den her rejse sammen. Vi kom begge to fra, jeg ved ikke, man kan sige ingenting, men der var ikke nogen af os, der sådan rigtig var store inden for sporten, og kommer så fra de her ungdomslandshold op igennem seniorrækkerne, og ligger nu nummer 3 på verdensranglisten. Det er jo sådan en ret exceptionel rejse. Jeg tror faktisk, det er den eneste hest og rytter, der sammen har gjort det fra ungdomslandsholdene, og på den måde komme ind i virkelig international elitesport. Du havde OL været i år, så havde jeg sagt, at jeg drømte om en OL-medalje sammen med ham. Men en VM-medalje, det ville være sådan en rigtig, rigtig stor drøm. Men jeg vil ikke sige, at der er noget, vi sådan skal nå, fordi vi er fuldstændig noget beyond alt, hvad vi overhovedet havde turde drømme om. Og jeg kan sgu godt finde noget at drømme stort, men vi er nået langt videre end det. Så han altså, uanset om han ikke skal gå mere fra i morgensyvendtrænden, skal han selvfølgelig, så har vi nået alt, hvad vi turde drømme om. Jeg tror sådan, i forhold til sådan, den her verden er jo meget sådan traditionspræget. Ofte de gode rytter, hvis jeg, de kommer ud af ridefamilier igennem 5 generationer, og deres forældre har været til OL 19 gange alle sammen. Og, altså sådan, jeg udspringer jo fra et helt andet udgangspunkt, at vi har en almindelig økonomi, en almindelig familie. Mine forældre anede ikke en fløjtende fis som heste, men det her udsprunget sig af ren passion. Altså fuldstændig pur ren passion for at et at være sammen med hestene, og to efterfølgende også blevet til sådan at virkelig dyrke sporten på højt niveau. Så på den måde er det jo en helt anden profil, som både jeg selv og også min familie bringer ind i sporten. Så egentlig er det bare, jeg tror det er sådan ret, det er lidt usædvanligt, at der kommer sådan en bonderøvsfamilie, som siger, at de godt vil være med i verdenseliten. Det er sgu sådan lidt kontroversielt på en eller anden måde. Det er sådan første gang, jeg rigtig har haft en kæreste, der sådan har været med i sådan min sportslige rejse. Jeg har nok heller ikke rigtig kunne rumme nogle sådan personer, som ikke var min familie, fordi jeg har været sådan inden OL, altså meget mærkeligt omkring, at alt skulle være sådan helt perfekt, og alt skulle være sådan helt, jeg kunne slet ikke tåle, hvis der var en, der trådte et trin forkert til. Det er jo nok, fordi OL bare har været sådan, OL. Og da det først ligesom var hakket af, så har jeg ligesom bare blevet sådan kunne rumme og være i mig selv, og corona, der kom andre personer ind i mit liv også. Og hun betyder bare sindssygt meget for mig, og har virkelig sådan, hun forstår mig virkelig, og har sådan virkelig accepteret, okay, du er mega mærkelig, skat. Det er du. Og det skal vi nok klare. Altså, jeg kan godt rumme dig. Jeg tror sådan, det er selvfølgelig på godt og på ondt, at vi begge to er i hesteverdenen, men mest på det gode, fordi hun ved godt, hvad der skal til. Og samtidig kan hun også rumme, at jeg er lige det ekstra nørdet end gennemsnittet. Så kan jeg huske det dagen efter. Det er én ting. Husk det, fordi jeg har gjort det 100 gange før. Og så er hun jo bare sådan totalt min klippe. Altså det der med, at man kan både være til et kæmpe stævne i Dubai og totalt glamour, og så kan vi ligge på sofaen, ikke? Altså det er sådan kontrasten med at være totalt bunderøv og sådan top glamour atlet, hvor det hele bare ser så fedt ud, og i virkeligheden så er det fedeste for os bare at totalt være hinandens selskab og lave absolut ingenting. Så bare miste jer. Kommer med lidt en skæv historie selv, som på en måde har været lidt banebrydende for mig, fordi det har hjulpet mig til at komme ind nogle steder, hvor det har været en anden historie, end det, de har været vant til at høre. Og det er også noget, jeg brænder for. Jeg har altid brændt rigtig meget også for at undervise. Det er lidt det samme. Altså at lære de her yngre, at tage dem under mine vinger og fortælle sådan, hey, sådan her har jeg gjort, jeg har lige været der, hvor du er nu. Så jeg føler, det er ret nemt for mig at vise vejen for de yngre piger eller drenge, som virkelig har en passion for at blive gode til at ride dressur. Jeg ser muligheden i sådan at inspirere de her unge, som jo var mig selv for få år siden. Jeg har selv haft et enormt behov for at lade mig inspirere, motivere
og sådan, jamen, lære noget af de bedste rytter i verden. Og det har jeg ikke haft mulighed for, for der er ingen, der vil åbne op og fortælle, hvordan de er blevet så fandens gode. Det vil jeg bare godt give til nogle andre. Give muligheden for at ligesom åbne en dør og sige, hey, prøv, kom ind her og se, hvordan jeg har gjort det. Så det handler ligesom om, at jeg også føler, at jeg tager for mig også et ansvar for, sådan, at de her unge, de skal også have en chance for at se, hvordan jeg har gjort. Det går, at det overhovedet ikke er det rigtige for dem. Men det her, det er min historie. Det er min rejse. Det er min fortælling.